Da jeg startede på efterskole, forventede jeg at få nogle af de bedste venner i mit liv. Men da jeg startede, så blev jeg egentlig i tvivl. På Flemme F-skole er vi 200 elever. I 10 måneder lever vi sammen, deler værelser sammen og bruger egentlig al vores tid sammen. Det resulterer i fantastiske venskaber og et stærkt sammenhold. Yeah, I guess she had a point, didn't she? Bunch of stereotypes all in my head. I remember doing the math, like yeah, I'm good at Little League. Skaber du relationer til dine elever i løbet af sådan et år som lærer? Ja, det synes jeg gør. Men det er lidt forskelligt fra elev til elev, hvilke relationer man skaber. Og det kommer også an på, hvad eleverne giver igen. I starten er det jo klart, at man er noget mere professionel og hård overfor eleverne. Og så lige så stille i løbet af året bløder man lidt mere op, overfor nogen i hvert fald. Men andre, der er det professionelt helt over. Even if I tried, even if I wanted to, and I can't change. De relationer, du skaber på et efterskoleår, er meget forskellige. Du får en slags sammenhold i klassen, en anden til dine valgfag og noget helt tredje i din fritid. Så ligegyldigt hvor du er, har du nogen at være sammen med. If I was gay, I would think hip-hop hates me. Have you read the YouTube comments lately? Man, that's gay. Synes du, at dit elevforhold er anderledes, fordi du er en yngre lærer, og hvorfor? Det synes jeg er meget anderledes i forhold til nogle af dem, som har været her længere tid. Det bliver lidt andet sprog eller nogle andre ting, jeg kan snakke mere om i forhold til nogle af de andre måske. Og det er også, tror jeg, I bedre kan se jer selv i mig nogle gange. De fortæller mig nogle ting, som I ikke vil fortælle de andre. Og så giver det meget, når jeg kan springe ned i halv mere, eller bruge så mange timer ned i hallen sammen med på samme tid. Taught me something else. If you preach hate at the service, those words aren't anointed. That holy water that you soak in has been poisoned when everyone else is more comfortable remaining. Selvom et efterskoleår kun er 10 måneder, lærer man personerne at kende bedre end nogen af de gamle venner, man har tilbragt hele barndommen sammen med. Damn right I support it. I starten af året havde vi alle den forventning om, at venskaberne og sammenholdet ville komme med det samme. Men så fandt vi ud af, at de bedste venner og det stærkeste sammenhold bygges op over tid. Hvis du er i tvivl om at tage på efterskole, så husk, relationer er noget, der bliver bygget over alt, men de nære venskaber er noget, man skal kæmpe for. Press play, don't press pause. Progress. Så husk, slå en af.